kniv. Og det her det er sådan et mansion murder mystery tingeling. Så det er jo bare det bedste. Oh my god. Okay, ja. Nu går vi egentlig være lidt rundt. Jeg ved ikke helt, hvad vi laver. Vi skal i hvert fald dræbe en masse. Vi dræber hende der. Og vi dræber hende der. Hun har en pistol, hende der. Okay, men jeg tror også, det handler måske lidt om sådan, hvad for nogle sådan ting, vi har agtigt. Ja, det tror jeg virkelig. Ellers det kunne også være, at ja, jeg ved det egentlig ikke helt. Ej, skal vi lige prøve at dræbe hende der? Hehe. Dø med dig. Morning altså. Okay. Ej, han der. Dø med dig. Dø så med dig. Dø. Dø nu. Du er lidt en numse. Ej, du skal da dø. Ja, hun døde. Okay, nu kommer der jo nok mange. Okay, vi døde begge to. What? Vi skal dræbe alle sammen i det her spil. Fordi vi bare er de bedste. Oh my god. Ja, hvis I kunne lide min nye intro, så er I bare nogle besties. Fordi at, det var da en god ny intro. En meget crazy en. Men en ny og en rigtig bestie intro. Så, men altså det er jo rigtig fedt. Og det her spil er egentlig ret fedt. Så ja. Kæmper hårdt for det her. Nu skal vi bare dræbe dem. Der var lige en der, og en der. Men vi døde begge to. Altså, det er virkelig mærkeligt. Men oh my god, det er bare fint. Coffee time. Ej, jeg dræbte dem. Og hende der. Hallo, hvorfor dør vi begge to? Han står bare der. Okay, vi tager de der. De ser meget farlige ud. Sådan en bat. Så vi dræber hende der. Og så... Ej, så døde vi selv, altså. Ej, hvor irriterende dog. Okay, vi tager den der pistol der. Det var det rigtige valg. Okay, så må vi lige finde ud af, om vi kan finde ud af, hvordan? Altså. Det er da bare irriterende, det der. Okay, vi tager det der igen. De er ret gode. Ej, okay, kom der lige her, pige. Du er da lidt en irriterende hund.
Okay, vi dræber i hvert fald Noob. Og så dræber vi også hende der. Og hende der, fordi hun står stille. Så det er mega nemt. Og så dræber vi dig. Vi skal dræbe dig. Ikke også? Altså, vi vil rigtig gerne dræbe dig. Det var det for den her video. Husk at like og subscribe.